Ohøj, vi er i, ja, det skulle have været solrig i Malaga, men der er ikke så meget sol. Det blæser helvedes til. Der har været storm halvdelen af dagen, men vi tager sgu alligevel ud og køre. Der er selvfølgelig mig, ja, Bob. Der er to finner, en tysker. Victor, han står derovre. Det er Rasmus Jungersen. Og majstavlen. Det er et spor, der hedder Beeline. Og det er faktisk jævnt tørt i forhold til, hvor meget det har regnet. Og tavlen var vej. Det er stik modvind her. Og Jungersen er også på afvej. Vi shuttler her, de her biler, så får vi cyklerne ind, og så kommer vi op til toppen igen. Right. Så lidt mere det her. Fuck, det der vind. Jeg taler om, hvis kvarten er inder der, vi taler om før. Det var ved at blive blæst over yder. Jeg prøvede at komme ind på den, men så blev jeg bare sådan, så blev jeg blæst over i yderen. Ja, præcis. Jeg fik klæder den der ind i den der samme dobbelt. Seriøst? Ja. Det er basically bare en stamme. Det er basically bare en stamme til en anden stamme, der er lavet. Sketch. Han er for lige workout i. Fuck. Det er squats. Jeg satte lige den der squats and shots ind. We've been doing squats, body on the dock. Take off every time. Og satan, Bob han stikker bare. Nå for satan. Foran. Vi har da en fin udsigt. Ellers. Yes, yes, yes. Bedre næste. Start bare præcis samme pose alle sammen. Look at this photograph. Efter jeg har hørt min rim der. 1 punktering. 2 punktering. Er det ikke? Jeg vil bare prøve at prøve at prøve at prøve. Nu der skal jeg, for det kan være luftigt. Jeg lige før skal bare lige tage en tur, så kan lige... Solen den skulle komme frem. Jakken over af. Og sun's out. Mon's out. Jeg vil også være med. Jeg vil også være med. Ups. Alright. Skal lidt opad nu. Jungersen er den har sin dagcykel. Det er lidt nederen. Fyrer bare på Enduroen her. Jo, nu er vi oppe på et andet spor. Vi skal køre... SRAM Test Track. Og jeg er stadig med. Vi skal køre SRAM Test Track. Hvor jeg ved, hvorfor det hedder det. Har de testet på det? Ja. Back in the days med Gregory Minar. Gregory Minar. Godt husk det. Så kommer brønden dernede, eller hvad? Ja, den kommer. Ja, jeg kan se afsættet dernede. Ja. Så umiddelbart ikke særlig stort ud herfra. Bare lige trille ned. Bare rundt forbi det den her gang. Det er jo ingenting, altså. Nej.
hullet er nærmest fyldt ud nu. Ja. Det er de der skyllerønner, der er kommet ud. Ja, det er helt sygt. Nå, I kørte noget der. Jeg kan huske, vi kørte den her lige herop. Jamen, men det er der, hvor her, hvor Markus han... Jeg tror, han kom ned i midterlinjen eller sådan noget. Men den er blevet endnu mere gnarlig efter det der, de også er kommet. Yeah. Looks the easiest, but you can hit that and hit that. Faktisk den der Jungersens, den er den fedeste. Den er så ikke så dyb, den rende er. Nej, jeg bare, og der er et hul der, og der er hul dernede. Det var sådan, åh, for sygt, det tror jeg lige afsætter her. Det har jeg faktisk ikke slået med. Det vil jeg hellere tage end alt muligt andet. Ja, Victor. Victor den? Ja. Nice. Det var slet ikke slemt. Nej, det er det. Det var faktisk fint. Så er det SRAM TS track der igen. Blind! Prøv at tænk på, det der, det er lige så mange højdemeter, som der er på mange XD-spor derhjemme. Og vi, der er bare drop på. Kørsel og øve en uge på den her, for du har lige den her lille sprint op også. Ja, det er faktisk rigtig nok. Ja, fuck ja. Ah, Magis travlen. Jo! Åh! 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 Det er kun Majstavlen, der styrer det i dag. Nej, jeg er ikke styrtet! Men I kan godt lige få to styrt, tre styrt fra de andre dage. Fuck! Oh! Oh! Yes, jeg glemte vist lige at ende den her rattler. Men vi er tilbage i Danmark. Har været det i 2 måneder. Det siger lidt om, hvor langsomt jeg er til at redigere. Men vi er i IKAST, bygger nogle pump tracks. I kan se, der er et kæmpe idrætscenter, og derover kommer nogle volleyballbaner der. Og der kommer 2 store pump tracks der. Kæmpe et sådan 800 meter og et på 120 meter eller sådan noget. Det er super fedt, men det hører I nok mere om. Ha' det godt.